Den bedste begyndelse, det er et gruppeforløb, som jeg sammen med en sundhedsplejerske, en familiebehandler og selvfølgelig mig selv har startet, og vi har gruppeforløb en gang om ugen, hver mandag fra 10 til 12. I det gruppeforløb, der kommer alle de kvinder, som vi har snakket med undervejs i graviditeten og blevet enige om sammen med dem, at de gerne vil deltage, og de starter som regel, når de er omkring 20. 25. graviditetsuge. Det skal jo passe nogenlunde med, at vi starter et gruppeforløb om sommeren, og vi slutter til december. Vi starter igen i januar og kører igen til juni. Så det skal selvfølgelig passe på, hvornår det er inde i forhold til deres termin. Men som regel starter de midtvejs i graviditeten, og så føder de måske sidst i gruppeforløbet. Så holder vi en lille pause omkring jul, som vi har gjort nu. Så starter de igen i januar, hvor vi møder dem med deres lille nye baby. Det, der er så dejligt ved de gruppeforløb, det er jo, at kvinderne kommer fra de gravide, så føder de, så kommer de i næste halve år, hvor de har deres baby med sig. Det samme er jo gældende for den gruppe, der startede det halve år før. De har så et barn, der er fra 3-4 uger måske, til barnet er et halvt år gammel. Det betyder, at de gravide, der kommer i gruppen med deres maver på, kan se på de andre, der har født, og se, hvordan det er at have det her barn. Hvordan er det at blive mor? De kan relatere sig til hinanden, snakke med hinanden, lære hinanden noget. Og det er simpelthen så dejligt at være der for os andre, fordi man ser de der gravide kvinder sidde med deres store maver og kigge lidt betuttet på de andre, der er i fuld sving med alle deres babyer. Og så går der et halvt års tid, eller der går nogle måneder, så er det dem selv, der sidder i samme rolle. Så det er fuldstændig fantastisk at opleve den udvikling, de har.